tonight, let's say tomorrow. Hej mennesker, vi er lige kommet op fra Starbucks. Starter dagen på Starbucks. Og ja, jeg har haft Annas udtro på, fordi så dejligt er det. Og ja, vi skal hjem i dag. Og alle butikkerne er lukket. Super, fordi det er søndag. Nej, men ja, vi har pakket en lille smule. Jeg har pakket lidt. Pakket flot, men ja, vi spiser vores Starbucks, og så tror jeg, vi pakker, og så finder vi ud af, at vi ikke skal lave det. Så yep. Jeg gør det fint. Det er sur nisse. Tak for det. Hun er en sur nisse. Ja, hun er en sur nisse. Jeg er altid sur nisse. Havenisse. Jeg vil kun være et haven. Hej mennesker. Nu skal vi hjem, det er så sørgeligt. Vi forlader vores hotel. Som var lige derhen. Og her skal vi sige farvel til Starbucks. Og nu skal vi gå over. Husk, vi skal gå sådan her. Ja. Vi skal gå sådan mærkeligt over vejen. Og herover har vi Hovedbanegården, og vi skal med toget her kl. 15:15, og så skal vi lige have noget mad, og så er det bare hjemme imod København. Så farvel. Nej, det er og vi er her med vores skuffer derovre. Hej. Hej. Ja. Vi og venter på toget. For at vi må gå ind i toget. Det går her om 5 minutter. Og vi har lige været på Mac'en, derfor Anna står og spiller. Anna fik den her i sin Happy Meal, og Anna var så heldig at få den. Ja. Så ja, vi skal på toget. Vi står her og venter med alle vores ting og alle vores crap. Så ja, så skal vi til Hamburg, og så skal vi skifte tog. Senere her, og her og så skal vi tilbage hjem. Og vi er hjemme kl. 12 i aften. I København. Godt. Tryk på den grønne knap. Vær venlig at forlade toget og gå op på færgen til USA. Bitte verlassen Sie den Zug jetzt und suchen Sie die oberen Dächer auf. Aufstiegen in Fahrtrichtung links und der Überfahrt dauert etwa 45 Minuten. Liebe Train, Fuck, vi lukkede ind. Nej, det var så sjovt.